Velkommen til den officielle åbning af forskningens døgn. Det er med meget stor fornøjelse, at jeg på vegne af VIA University College i dag kan byde velkommen til den officielle åbning af Forskningens Døgn 2013. En helt særlig velkomst til Deres Kongelige Højhed Kronprins Frederik og uddannelsesminister Morten Østergaard. I VIA har vi set rigtig meget frem til den her dag i dag, og vi glæder os over at være udvalgt som vært for åbningen af den landsdækkende begivenhed Forskningens Døgn. Jeg er i hopla, og det er ikke kun fordi, jeg har fået lov at sidde på en gummibold. Det er fordi, at Forskningens Døgn er en festdag. Eller rettere festdage. For det starter jo alt sammen i dag og kører til og med på lørdag. Forskningens Døgn er en oplevelsesrejse ind i videnskabernes fantastiske verden. Det er i bredeste forstand en folkelig og festlig fejring af forskningen. Og målet er soleklart. Vi skal styrke interessen for forskning og skabe bred forståelse for den betydning, som forskning har for vores samfund og vores hverdag. Den første e-mail i Danmark blev i øvrigt modtaget i 1982. Indbakken var Datalogisk Institut i København. Der stod en såkaldt datamat, der var 2 meter høj og med en harddisk på størrelse med en vaskemaskine. Hvis man har lyst til at se nærmere på den, er den sjovt nok udstillet på Steno-museet her i Aarhus. Så det kan man jo også få indsigt i. Men det viser, hvor hurtigt udviklingen går, og hvor meget forskning flytter verden. Fantastiske muligheder i dag er måske på museum i morgen. Og det er suverænt at være her på VIA University College i dag. Jeg kan kun kvittere for ideen med at bygge åbningsarrangementet op omkring innovation. Temaet fra idé til virkelighed er lige i øjet. VIA har besluttet sig for at indstifte en ny pris, Innovationsprisen 2013. Og det er fordi, at overskriften på det arrangement er fra idé til virkelighed. Og VIA University College vil gerne hylde innovative idéer, som kommer vores samfund til gavn. Så der har simpelthen været udskrevet en konkurrence blandt danske studerende med lange og mellemlange uddannelser om at skabe en god, innovativ idé, en produkt eller en ydelse, som der er et behov for i det danske samfund. Og der er kommet et hav af spændende forslag, og der har siddet en jury på 6 mand og udvalgt 3 kandidater. Det er jo som sagt jer herinde, der har det endelige ord. I har alle sammen fået en pose, en lille goodie bag, og nede i den, der ligger der en bordtennisbold. Og så stemmer man simpelthen ved at putte sin bordtennisbold ned i den boks, som man synes bør vinde. Det her det er bare en prototype silikone. Den har kostet 10 kroner at fremstille. En simpel foldemekanisme sørger for, at spanden før brug kan transporteres sammenfoldet. Vi er 5 kandidatstuderende fra IT-produktudviklingsuddannelsen i Aarhus, og vi har lavet Wasteware, et produkt til at reducere madspild i storkøkkener. Madspild er et stort problem. Det er anslået, at det samlede madspild i Danmark løber op i 8 milliarder kroner årligt. Nu skal I op og stå og ud på en oplevelsestur her rundt omkring på campus. Velkommen til hjernetræning med den sydkoreanske robot Silbert. Der er nogle spil, hvor man skal huske nogle tal. Der er nogle spil, hvor man skal huske nogle ord. Der er noget med nogle farver og nogle udbyr og sådan noget. Ideen er, at man til hvert spil arbejder med forskellige dele af hjernen. Lad os spille Styr robotten. Jeg føler mig i super god form i dag. Jeg håber, jeg kan hjælpe jer til at få noget energi og have det sjovt. Så nu vil jeg høre, er der en af dem, som har lyst til at prøve at spille? Jeg tager gerne. Ja. Så prøve igen. Det var dejligt. Styr robotten er det sjoveste spil i verden. Ræk hånden i vejret, hvis vi spiller. Du begynder nu. Vær opmærksom og følg nøje med. Fokuser til det sidste. Vi er næsten færdige. Følg ruten, jeg to. Er du ikke træt? Pres ikke dig selv for hårdt. Tak derop. Du er så hurtig, at jeg lovligt kan følge med.
Den kunne køre. Det er jo ikke ligesom. Jeg står med du herovre. Ja, det skal nok. Velkommen til projektet Tekstiler, der redder liv. Og ved at forbedre mikroklimaet, så får soldaterne bedre velvære og alt andet lige bedre opgaveløsning og mindre til skadekomst. Men vi har også kigget på monitorering, fordi der sker rigtig meget inden for det at kunne bygge sensorer ind i tekstil. Laver I så sådan nogle harnesser? Ja, det skal det jo så til, fordi at, for at kunne indbygge det her monitorering, så skal du have nogle ledende. Og jamen det er jo egentlig noget gammelt, noget der først er ved at være moden nu her, for det er jo egentlig Georgia Tech og MIT, der kom med det omkring 90 med det første koncept. Men først nu her, og det er jo egentlig det her koncept her, hvor man egentlig lægger nogle ledende baner ind, hvor man så kan putte de her sensorer ind. Det, der er det smarte ved det her, det er, at mønstret søger rigtig godt i Afghanistan. Okay. Og i de områder, der ligger der, nej, ikke så godt i Danmark, men vi har ikke tænkt os at føre krig mod Sverige for ny. Vi kan godt tage noget, der ikke spiller så godt i Danmark. For det her, det var jo lavet kun til brug i Danmark. Hvis man tager stoffet her og holder op i ruller, så vil man se, at det sorte, det hætter 3 grader. Det er standardhældning på dansk grantræsgrene. Og der blev lavet et meget stort forskningsprojekt i 70'erne for at finde de her farver der. Det her det er amerikanerne og englænderne, der har lavet det her rigtig godt i de der tørre egne ude af Afghanistan. Det kan være Syrien, det kan være dele af Mali i ørkendelen, hvor det her også vil passe rigtig godt til. Men vi får det altså hjemme for næste år alle sammen. Feedbacken er, at de fleste bruger det, der hedder riggerbælt. Der er ingen, der bruger selo mere. Nej, det gider man ikke. Fordi det ikke det er, man der vender sig til. Det er ikke smart, man kan ikke hænge over i bukserne, når man går med seler. Vi har faktisk problemer med, at de nye bukser her, at de er lavet ligesom de gamle, at de går højt op i livet. De unge mennesker, de går med dem helt ned på hofterne. Det vil sige, at der er for meget skridtstof. Så de er sovefashion. Det er ikke seler længere. Det er gammeldags. Ja, god fortsættelse. Tak. Super godt at høre. Rigtig dejligt. Farvel. For mig betyder det enormt meget. Jeg synes personligt, at man bliver enormt stolt og endnu gladere på en dag som i dag. Over at vi har en masse unge mennesker, som er godt på vej, og som har et hav bolde i luften. Så det innovation bliver beskrevet rent visuelt. Og det skal vi selvfølgelig fortsætte med. Det er der, tror jeg, der er rigtig god forståelse for gennem hele vores system. Forskningskommunikationprisen 2013 går til forskergruppen Research Group for Criminal Justice Ethics. Gruppens indsats er et forbilledeligt eksempel på, hvordan man kan kvalificere en offentlig debat videnskabeligt, og hvordan et forskningsområde, som ikke har offentlighedens umiddelbare bevågenhed, kan formidles på en måde, så det virker vedkommende og praktisk relevant. Nu skal vi til dagens anden pris, Innovationsprisen, og det bliver spændende. Jeg står her med en meget spændende installation, der skal vise, hvilket projekt, der har fået flest bolde. Nej. Den, der har fået flest bolde, er Soul Option. Vinderen, som vi jo så på filmen tidligere, med Innovationsprisen 2013 for det her projekt, Soul Option, er altså Kirsten Sig Pallesen, som til daglig er studerende ved Professionshøjskolen Metropol. Kirsten, kom nærmere. Soul Option formodes at kunne udvikles, testes og lanceres i markedet relativt hurtigt og for relativt få midler. Det er et godt tænkt koncept med et interessant potentiale. Og derfor stort tillykke. Værsgo. Ja, så er vi kommet til afslutningen af åbningsarrangementet. I løbet af formiddagen er vi blevet præsenteret for eksempler på innovative forskningsprojekter, hvor vi har bevæget os fra idé til virkeligheden. Forskningskommunikationsprisen 2013 er blevet overrakt, og vinderen af Innovationsprisen 2013 er kåret. Kigger herop. Alle sammen, kan I lige kigge herop? Tak. Tak for det.